Mit navn den er Ella, og jeg vil forklare dig noget om Excel. Det du så for eksempel kan gøre, det er, at du kan markere alle tallene. Så kan du trykke på den lille spas, lille symbolknap, og whoopty badupti, så har du sammen fået et lækkert tal, hva'? Det er jo nærmest det rene Illuminati. Men nok med sjov og spas. Nu vil jeg lære dig, hvordan du finder procentdelen, hvis du på magisk vis har fundet summen. Du trykker bare op. Nej, det var slet ikke det. Det du så gør her, det er, at du kigger på tallene, og så trykker du lige med. Og så markerer du det her tal, du eventuelt skal bruge, og så dividerer du med det her tal, som også er meget godt tal, og så procent, hvor at hvis du så udvider det på den her sjove måde her, så får du det ønskede resultat. Men ja, når du så har vundet en Oscar for din fantastiske fremragende præsentation i Excel, så gør du bare sådan her. Og tillykke med det.